Jeg har tænkt over det, og jeg kunne egentlig vælge at fortælle dig tre helt forskellige historier, og de vil alle sammen være sande. Så spørgsmålet er, når man skal fortælle sin historie, hvor ligger man startpunktet, og hvor ligger man slutningen henne? Hvad for en fortælling vil man egentlig gerne have, historien om mig er? Så skulle jeg jo vælge, hvad for en identificerer jeg mig så mest med? Og så tænkte jeg, at det vil jeg prøve helt at stoppe med, fordi kunstterapien handler om at prøve at lade være med at have nogle forestillinger om, hvad man skal lave, og prøve at lade være med at have en forudfattet mening om, hvad der skal ske. Og så tænkte jeg, at den helt fuldstændig simple forklaring på, hvordan jeg kom i forbindelse med kunstterapi, det var et tilfælde. Det falder ned i skødet på mig. Det er appelsiner i min turban. Jeg ved det ikke. Det opstår fuldstændig på det rigtige tidspunkt i mit liv, hvor jeg ikke skal noget. Jeg er jo dødssyg. Og så kommer kunstterapien ind, og jeg skal egentlig ikke være kunstterapeut, men jeg bliver helt vildt tiltrukket af det her. Jeg starter på kunstterapien. Der er jeg syg. Jeg har fået en uhelbredelig sygdom, og det er meget, meget skamfuldt at få en uhelbredelig sygdom. Det er som om, at det har nedkaldt over mig selv. Der er noget, jeg ikke har gjort godt nok. Så det er jo sloges med rigtig, rigtig længe. Og der ligger også noget faktisk flere steder i, at du ved, man skal jo leve sundt. Og der er mange pres og krav udefra. Og hvis man som mig er også sådan til sådan det spirituelle, ikke, så er det endnu en tyngde. Ikke? Altså, det kunne du sikkert godt have undgået. Så, og så er der alt det, man ikke kan, som går ud over ens familie. Det er sådan en meget dyrekøbt erfaring. Ikke? Og i rejsen gennem kunstterapien her, og måske også mens jeg har lavet det her sted, så bliver det helt tydeligt for mig, at udvikling, det er noget, fanden har skabt. For det gør os kede af det. Det er fordi, vi ønsker os et andet sted hen, der hvor vi er. Jeg ville ønske, at jeg udviklede mig til at blive det her, eller det der, eller det der. Det betyder ikke, at jeg ikke skal leve sundt, og at jeg ikke skal gøre nogle ting, som jeg er glad for. Det er ikke, fordi det fjerner, eller nogen skal jeg bare ingenting. Men det skal helst bare være båret af lyst og glæde. Og nysgerrighed. Så det fedeste for mig, det var nok, at jeg fandt ud af, at jeg ikke behøvede at male billeder mere, der skulle være flotte. Jeg skulle ikke sidde og vurdere, er jeg nu en kvart Picasso eller en halv Picasso, eller hvad? Det hele går jo slet ikke. Jeg maler bare, og pludselig var jeg frigjort for det der. Fordi jeg skulle ikke male mere for nogen skyld. Jeg skulle bare male. Fordi kunstterapeuten er nødt til at male hele tiden. For selv at være i det rum, hvor det er, at der opstår, det er svært, og der er modstand, og så vil man et eller andet, og så vil farve noget andet. Hele det der møde med, hvor man er inde i kunsten, inde i tegningen, inde i farverne, inde i penselstrøgene. Det er det, kunstterapien er. Det er den der, det der, der foregår, der er kunstterapien. Selve penselstrøget, selve stregen. Når jeg er færdig, eller når klienten, eller den, der laver kunstterapien, er færdig, så er produktet dybest set ligegyldigt. Det skal ikke op på en væg. Det er ikke lavet for at komme op på en væg. Man er ligesom helt frigjort fra det der. Og det synes jeg er kunstterapiens fornemmeste virke, den her kunstterapi, som jeg laver, som er antroposofisk kunstterapi, det er, at vi skal komme ud af forestillingen, og vi skal komme ind i kun at arbejde med form og flade og komposition hen ad vejen, men vi skal fordybe os i det kunstneriske arbejde og intet andet. Kunstterapeutens arbejde består i at servere de opgaver, der gør, at den, der laver kunstterapi, bliver grebet, bliver optaget, maler, tegner, og vil selvfølgelig hele tiden slås med sig selv om. Det ydre ser det nu godt nok ud, det indre, nej, farven eller stregen vil gerne have mig til at gå hen. Og lige præcis det krydspunkt der, hvor det er, man bare arbejder, det er den kunstterapi, som jeg tilbyder. Og derfor er der ikke nogen samtale. Der er faktisk heller ikke en samtale om billedet bagefter. Det er en, mens jeg kigger på, at den, der er i kunstterapi, maler. Så får jeg alle mine informationer. Jeg får også mine informationer af det færdige billede til den næste opgave, jeg skal stille. Et er, hvad man ved, og noget andet er, hvad man så møder, når man står og maler. Det er to helt forskellige verdener. Og faktisk er det at
holde op med at, at være i en forestillingsverden hele tiden. Hele tiden forestille sig, hvad skal der ske i morgen, eller hvad vil jeg gerne have, der skal ske med mit kunstterapeutiske virke, eller med min lille butik. Hele det der med at være i forestillingen, det har jeg i hvert fald fået... redskaber til at lade være med at forblive i. Jeg har fået redskaber til at komme hen i det undersøgende, i det spørgende, i faktisk, jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Stedet. Og derfra kan det så gå alle mulige steder hen. Og det er så vel i livet, som det er i kunsten, eller i de kunstneriske ting, som jeg laver. Det er som om, jeg stadigvæk får aha-oplevelser, som er meget overraskende. Men den allerførste husker jeg rigtig tydeligt. Og vi har arbejdet med rød, tror jeg. Og jeg skal vaske hænder. Og så skal jeg tørre mine hænder. Og så pludselig opdager jeg, hvor hårdt jeg tørrer mine hænder. Jeg tørrer mine hænder én gang. Jeg kan ikke spille noget tid. Der står nogle mennesker, der fitter med et eller andet håndklæde. Jeg forstår simpelthen ikke, hvad de laver. Jeg tørrer hænderne én gang meget, meget hårdt og meget, meget intenst. Faktisk, det gør ikke ondt, men det er lige omkring der. Og så går det op for mig, at jeg arbejder med farven rød, at den er så intens. Den har den her slidsomhed over sig. Når jeg maler med min pensel, så slider jeg i papiret. Og jeg forstår ikke, hvorfor, men det gør jeg altså. Står og maler ved siden af en, hvis papir er en lille fjer, den rammer sådan lige oven på papiret. Og der får jeg koblet hele kunstterapien ind på, hvad for et menneske er jeg? Det vil sige også, hvad for et menneske er alle mulige andre mennesker? Altså alle mennesker tør jo hænder i et håndklæde på en eller anden måde, svarende til en eller anden energi. Og den måde, som kunstterapien kommer ud på papiret på, er jo et aftryk af mig. Så når jeg tør hænder i et håndklæde, så er det et aftryk af mig. Når jeg maler på et billede, så er det et aftryk af mig. Og jeg må bare sige, at... jeg bruger mig selv ret hårdt af en eller anden underlig grund. Det har jeg ikke fundet ud af, hvorfor, men det gør jeg så. Og jeg maler hårdt. Derfor har jeg brugt tid på at lade være med at male så hårdt. Prøve at blive opmærksom på, hold da op, jeg behøver ikke at male så hårdt på papiret. Det er nogle små bitte ting, men det er jo mit aftryk i verden, som spejler lige præcis den der lidt hårde måde, eller... en friktionsagtig måde, som også er farven rød. Den er meget intens, den er meget sådan... Jeg er jo ikke kun rød. Jeg er jo også blå og gul og alle de andre. Så det, jeg har brugt tid på, eller det at få inviteret de andre farver ind, og de andre farvers kvaliteter, sådan så at jeg også kan være let og luftig og ligeglad og tilbagelænet. Og det får jeg alt sammen på en måde svar på, Når jeg maler, og når jeg laver kunstterapi, eller jeg maler, det er jo bare at male, ikke? Kunstterapien er jo at male, og kunstterapeutens rolle er at komme med de rigtige opgaver. Og selvfølgelig kan jeg stille de rigtige opgaver til mig selv, ligesom jeg kan stille de rigtige opgaver til andre. Det vil sige, de opgaver, som kun er et skridt fra, hvor de er. Det er jo ikke en opgave, jeg stiller, så folk skal komme et bestemt sted hen. Vi skal blive i det undersøgende. Og jeg kan se på et billede, om det er undersøgende. Jeg kan se på et billede, om det er legende. Det kan alle faktisk. Når man først lige vender sig til det, så kan alle kigge på et billede og se, når ja, det der, det fungerer. Og det er fordi, det er frit, og det er legende, og det er ikke fastlåst. Så jeg synes, at kunstterapien, den her form for kunstterapi, lige præcis den antroposofiske måde, hvor vi kun arbejder med det kunstneriske, den har jeg set, hvordan den spejler mig og andre så helt utroligt tydeligt. Det var en overraskelse. Kunstterapien er en intens samtale med kunsten, og derfor med sig selv. Og kunstterapeutens rolle er meget ved siden af. Selvfølgelig støttende, opmærksom, men helt uden ord. Ord handler mere om den kunstneriske proces. At stille en opgave, der kan løses. Så det vil sige, i kunstterapien, den i vores form her for kunstterapi, der er det mødet med kunsten, altså med kunstneriske opgaver, med farve, med streg, med flade, med ja, farve, flade, streg. Ja, de helt almindelige kunstneriske, altså 2D-kunstneriske, vi kan også lave ler, ja, selvfølgelig også, og leret, ikke, den 3D-kunstneriske. Simpelthen det mødet med materialet.
Materialet er pigment og grafit og ler, som er helt naturens egne materialer. Fuldstændig. Og lige den antroposofiske retning her går ud fra, at det skal være meget tæt på naturens egne materialer. Så tæt på, altså så økologisk og så naturlig som overhovedet muligt. Og måske en af grundene til, at jeg så er blevet meget forelsket i kul. Fordi det er jo måske det ældste tegnemateriale, der overhovedet findes. Det er brændt kul, ikke? Og så kan du tegne på alt. Du kan tegne på sten, du kan tegne på jorden, du kan tegne på dig selv, du kan tegne på alt, og når det regner, så forsvinder det. I sig selv ret interessant, ikke? Og det at arbejde med kullet på nu et stykke papir, det er jo lyset, der møder mørket. Og den måde, at det lys møder mørke på, det synes jeg er rigtig fantastisk. De fortæller så stærk en historie lige med det samme. Lyset, der møder mørket. Og det er jo det, vi er i her på jorden. Ikke? Lyset møder mørket, og så er der hele spændet af farver indimellem. Alle regnbuens farver. Men aller yderst er helt lys, og aller yderst er helt mørke. Og så er det, vi leger med det. Den her kunstterapi er, at vi leger. Og holder os undersøgende. Og på den måde som børn. Altså fri af for mange normer, fordi det er jo det, der gør os kede af det. Det er, når vi synes, vi ikke lever op til nogle normer. Det, der gør, at det er svært at være menneske, det er, når man har en forestilling om, at man kunne være for et menneske. Men man synes ikke, man er det menneske. Og lige der får man to fortællinger på én gang. Man får at vide, hvad man ønsker sig. Men man får også at vide, hvem man er. Det er det, man ikke kan holde ud. Jeg er ikke det. Så bliver jeg ked af det. Og der synes jeg, at kunstterapien med sin fordybelse i materialet, det er en materiale fordybelse. Og på den måde er det jo sådan en slags skabelse. Ikke? Det er lidt ligesom Gud. Han leger med leret, han skaber af jorden, han skaber af pigmenterne. Vi er dem. Vi skaber. Og vi skaber jo hele tiden os selv. Som jeg sagde før, hvad for en historie er den sande om mig og mit møde med kunstterapien? Jeg kunne også være startet på gymnasiet, fordi der hører jeg første gang om det. Så kunne jeg have lavet en fortælling, der gik helt tilbage til, at jeg er 15 år. Jeg kunne også bare sige, at jeg så det tilfældigvis på nettet, hvad også er sandt. Så det er et spørgsmål, hvor sætter du dit skæringspunkt, når du skal finde ud af, hvem du er som menneske, og jeg skal finde ud af, hvem du er som menneske. Fordi det er jo selvfølgelig interessant at finde ud af, hvem jeg er, men det er jo mindst lige så interessant at finde ud af, hvem du er. Fordi vi er her jo ikke alene, og når vi bliver skuffet over os selv, eller vi bliver ked af det, så er det jo tit, fordi det er jo i mødet med andre mennesker, at vi ikke synes, vi slår til typisk, og måske også derhjemme, det ved jeg ikke. Ja, det er nok over det hele. Altså, men vi er jo helt, vi lever jo og ånder jo den samme luft ind og ud, ikke? Så på den måde er vi 100% forbundet til naturen og til hinanden. Den luft, som du ånder ud, den har jeg lige også haft åndet ind, ikke? Vi deler jo lungekapacitet på den måde. Så naturen bliver ligesom, får sådan kompakt udtryk i kunsten og kunstterapien. Og naturen kan man jo aldrig blive færdig med at undersøge. Så nu kunstterapien, jeg kan aldrig blive færdig med at undersøge det. Og jeg befinder mig hele tiden nye steder, hvor jeg synes, nej, det her materiale, det kaster noget af sig. Hvor jeg er nysgerrig og afprøvende og finder ud, hvordan det ser ud. Og så laver jeg selvfølgelig en masse opgaver med det til alle dem, der skal have kunstterapi. For når jeg selv er grebet af noget, så får de også lov til at undersøge det. Ikke? Jeg troede, jeg havde brug for at forklare meget mere, hvad det her kunstterapi er. De fleste mennesker tror, at det er samtaleterapi, og at man skal fortælle noget om, hvad de kan og hvad de ikke kan. Det var min forestilling om, at folk går rundt og tænker. Det er overhovedet ikke det, jeg har oplevet. Jeg har oplevet, at folk har sagt, når du har et kursus, eller når du åbner, så vil jeg gerne deltage. De har ikke bedt mig om nogen, hvad skal vi lave, eller overhovedet ikke. De har været utrolig åbne. Ligesom bare blevet, ligesom mig, tilfældigt. Nå Gud, det vil jeg da gerne prøve. Sådan er jeg selv. Sådan oplever jeg bare ikke alle mennesker. Jeg er mange mennesker, vil gerne have tingene sådan lidt mere i kasser. Så jeg troede, jeg havde et stort forklaringsarbejde foran, men det har jeg overhovedet ikke haft. Så har jeg lavet modellen utrolig fleksibel. Det hedder, om torsdagen er der kunstterapi. Og det er der i 2 timer. Og du skal ikke melde dig til et 10-gangsforløb. Du kan komme 1 gang, du kan komme 5 gange, du kan komme 7 gange, du kan komme
Lige som det passer dig. Fordi at jeg har ikke noget ærne med, at folk skal nogen som helst sted hen. Det er sådan set deres helt egen business. Jeg skal ikke hjælpe nogen. Det jeg kan gøre, er, at jeg kan facilitere med et rum. Og i det her rum foregår der kunstterapi. Ved at man får stillet en opgave, og jeg er god til at stille opgaver. Jeg har undervist børn og unge og voksne i tegning og maling i 30 år. Så jeg er rigtig god til at stille opgaver. Og jeg synes også, det er sjovt. Og så stiller jeg en opgave, der lyder utrolig simpel. Altså, den bliver formuleret simpelt. Den er sådan set simpel nok. Alle kan løse den. Den helt ny. Den, som ikke er tegnet, siden de var børn. Og ham, som der har været her også, som har tegnet og malet i 20 år, men lige pludselig laver noget andet, som egentlig godt vil tilbage. Altså dygtigt, et menneske, som virkelig kan. De to kan begge to komme til en kunstterapeutisk to timers forløb her, og få noget af det med de helt samme opgaver. En af opgaverne, og lærte jeg også på skolen, det er, at man skal ligesom lave en toning fra det mørkeste til det lyseste. Vi arbejder jo meget med at bevidstgøre, kan man sige, ved at tegne og male med mørket og lyset. Sådan som helt overordnet grundprincipper. Vælg selv to farver. Jeg har stillet farverne på bordet, og så vil jeg gerne have, at jeg har givet papiret. Sådan et langt stykke papir her, fra det aller mørkeste til det aller lyseste, hvad du kan. Du må jo starte fra det lyseste, eller du må starte fra det mørkeste. Der bliver ikke givet nogen dissenger om, hvordan du skal starte, men de fleste starter fra mørket. Og så arbejder de med det i 20 minutter. Du kan ikke få nogen mennesker til i 20 minutter at sidde og fordybe sig i én farve. Du kan ikke stikke det med et stykke papir. Prøv her at sidde og kigge her i 20 minutter på et stykke papir og kigge på den her farve. Det vil alle synes var totalt meningsløst. Men det er faktisk, hvad de gør. De sidder, selvfølgelig arbejder de også med hænderne. Jeg laver rigtig meget, ikke ler, men jeg arbejder lige nu rigtig meget med kridt, så folk bruger deres fingre. Fordi jeg synes, der skal sådan den taktile sand skal ligesom med ind. Det er også dejligt at male med pensler, men lige nu er jeg helt grebet af, at folk de skal bruge deres fingre. Så sidder de og arbejder med det der i 20 minutter. Og når de er færdige, så er det jo ikke noget med, nej, hvor er det flot, eller nej, hvor er det godt. Fordi det er det, det er. Der er dig, der har løst den her opgave, og den ser sådan her ud. Så er der ham, der sidder ved siden af, der løser sin opgave, den ser jo sådan her ud. Og så er der hende, der sidder herover, og den ser jo ud på en helt tredje måde. Så det der med mangfoldighed bliver ret hurtigt, ret tydeligt, at vi har hver vores aftryk. Så hvis jeg har det ærende med folk, så er det nok, at de opdager det. Her har vi nogle helt hjemmebrændte, hjemmesvedt kulstykker, som jeg lige vil prøve, som jeg har haft en praktikant, der har lavet. Og så har vi nogle helt almindelige, billige, rigtige kulstykker, som hedder det, som jeg bare har købt billigt. Og så har jeg det her, faktisk er det et kulkridt. Jeg starter fra mørke her, og så skal det blive helt lyst. Og nu kunne man måske undre sig over i starten, hvordan kan man starte? Og man kan starte på alle mulige måder, og man vælger bare den måde, man selv synes er den fedeste på. Nu viser jeg bare lige to måder, som i hvert fald er måden. Man kan simpelthen starte med at arbejde med sådan ligesom nogle linjer. Så har man muligheden for at gøre det mørkere og mørkere og lysere og lysere deroppe. Det er sådan en måde. Og så kan vi tage det her. Så er der også nogen, der får meget hurtigt lyst til at bruge hele siden på kullet. Det må man også gerne. Nu må vi se, hvad der sker her. At gøre det sort og bruge fingrene. Det er der også nogen, der gerne vil. Så der er i hvert fald til at starte med, værsgo, find ud af den måde, du bedst kan lide det på. Og nu synes jeg, at det her hjemmebrændte kridt, det er så lækkert, så det har jeg tænkt mig at begynde med. Thank you.
Ja, så kommer der det, der hedder en fortætning, og der er et tidspunkt, hvor man ikke rigtig kan få kullet til at blive meget mørkere. Og det må man så leve med. Og så må man arbejde med at få det udtonet, ikke? Sådan så, at mørket ikke ligesom bliver sådan, som det er her, duink, duink, duink i tre former, men helst bliver så gradueret som muligt. Og holde op i god tid, så man kan få noget helt lys tilbage. Det tager lang tid, og jeg vil bare lige sige, at det må det også gerne. Det kan sagtens tage 20 minutter. Synes man ikke, man synes, man gider arbejde flere gange med det sorte, så kan man bruge nogle andre farver kridt og arbejde fra den helt mørkeste til den lyseste med de farver, som man godt kan lide. Det er også en mulighed.